Og velkommen til driftslederen. Puh. Ja. Det er jo blevet den 2. september. Det er jo ved at være nogle dage siden, at John, han rejste hernede fra. Og kontoen, det ser ikke sådan synderligt godt ud. Det ja, det var lige lidt dyrt, det her show her, fordi jeg har jo selvfølgelig betalt noget løn til John for den sidste tid, han har været her, eller den sidste måned her. Og så har jeg jo fået lidt penge ind hist der herfra, og så mangler jeg jo så lige nogle penge for køerne derovre, fordi ja, det, jeg ved ikke lige, hvad der er blevet af ham. Jeg kan i hvert fald ikke få fat i ham, og jeg har heller ikke fået noget foder eller noget. Så nu har jeg jo måttet tage sagen i egen hånd og begynde at få lavet lidt ekstra foder til, til køerne derovre. Fordi indtil videre, så er jeg strandet med 200 fede kvæg. Jeg er ikke helt rigtig lige ved, hvad jeg skal gøre ved. Og ja, det må jeg jo prøve at se, om jeg kan finde ud af på et tidspunkt, om jeg kan få fat i ham, gutten der, eller hvad der sker. Min fodervogn, eller foderblandervogn, den er ikke dukket op endnu. Jeg ved simpelthen ikke. Politiet, de siger, de leder efter det, og har sat gang i noget efterforskning, men ja, jeg ved ikke rigtigt, om de rider samme dag, som de sadler hernede. Det har jeg stadigvæk ikke fået sat ind. Jeg har haft nok at se til, og jeg har heller ikke fået læst den trailer endnu, som John han hentede. Det er jeg heller ikke sikker på, at jeg når i dag, men det kan være, at jeg når det på et andet tidspunkt. Jeg har været over og fundet lidt maskiner fra, over fra halvtaget ved kvægene og eller ved køerne derovre, og så har jeg været hernede lige og få fisket den der gamle tallerkenhav ud. Og så har jeg snakket med Stanley, ham opkøberen der, der køber ting op og så videre. Og han vil gerne købe det, der står her. Og den gamle gyldvogn derovre, den vil han også godt købe, men den har jeg jo så sagt til ham, den vil jeg altså ikke sælge endnu, før at jeg har fået en ny. Så jeg er i gang i samarbejde med Stanley der, og at finde den der gyldvogn, jeg skal bruge hertil, fordi at den Danny, han havde fået, det var jo simpelthen at skyde gråspurve med kanoner, så det har jeg altså ikke lige, det har jeg sagt pænt nej tak til. Jeg har været op med den gamle skovlægger op hos Danny, og fået afleveret den selvfølgelig. Så det er jo mega godt. Hvad er der mere sket her de sidste par dage? Der er jo sådan set fuld fart på. Sojabønderne, de er ved at være modne derude, men de er stadigvæk lige lidt grønne nede i bladene endnu, så det er ikke endnu, vi skal ud og høste sojabønder. Jeg skal have gang i høvænderen derinde i dag, og den lille rundballpresse, den skal vi også bruge på et tidspunkt. Det er ikke sikkert, det bliver i dag. Planen er faktisk, at vi skal ud og kigge på den der fine, flotte, nye slåmaskine, jeg har været op og hente op hos Danny selvfølgelig. Og apropos Danny, så da jeg var op og hente den, så siger han så, om det var rigtigt, det han hørte ude i byen. Så siger jeg, at det ved jeg da ikke, det kommer da an på, hvad du har hørt derude, fordi jeg ved ikke lige, hvad det skulle være, der skulle være sket. Jamen, det var jo bare, at han havde jo haft nogle, ikke nogen, men der var kommet en mand og blev sat af i en bil, og så var han kommet ind og havde spurgt ad, om ikke han lige og havde snakket om noget med noget traktor og noget der, og så Danny havde jo selvfølgelig tænkt, jamen så kan det da være, at jeg lige kan sælge den traktor her, så men, han ville jo så ud og prøve at køre den traktor der.
Men problemet er jo så bare, at han er jo så heller ikke rigtig kommet tilbage med den traktor. Så Danny, han har fået stjålet en traktor, og jeg har fået stjålet en fodervogn. Så det er altså ikke sådan super, super godt. Politiet, de mener jo så, at der er en sammenhæng i, at han har fået stjålet en traktor, og jeg har fået stjålet fodervognen. Og ja, altså hvis man slår to og to ind på en lommeregner, så skulle det jo meget gerne give fire, hvis man er heldig. Så det kan godt være, at der er en sammenhæng der. Nå, men jeg har jo været ude og lige afprøve det der nye slåmaskines værk her. Og der er jo sådan noget på, sådan, så den kan smide det ind til et skår ind midt på, og så kan den sprede det i, over hele slåarealet. Og det er jo altså mega sejt. Og hvis ikke, at der er nogen, der har ramt med den siden i går aftes, så det er sat den herude, så skulle den faktisk meget gerne stadigvæk holde herude. Så må jeg hellere lige... Ej, jeg er så spændt på det her. Vi sætter lige lidt fart i fødderne her, fordi det... Der skal altså ske noget her. Nå, men det næste, det er jo så det her rødkløver her, jeg skulle lave til kløverhø ned til dyrehandlen dernede. Det er jo så blevet et helt stort shownummer lige pludselig, fordi ja, der er lidt helligdag her langs kanten, og de har været herude, de der folk der. Vi rejser lige ind i den her, vi skal starte op i det her. Vi skal ud og have lavet noget. Vi kan ikke bare rende her og snakke hele tiden. Sådan her. Fik vi lige liv i den her. Det er altså meget rart med den her. Den siger ikke så meget, den traktor her. Sådan her. Og jeg skal lige ud og tjekke noget herude først. Jeg skal lige sige, at det er altså også hurtigt, det er blevet beskidt, men det bliver selvfølgelig også brugt. Det nye sæt her, der er sådan en de her valser, man kan se herinde. Og det er jo sådan nogle, man bruger, når man laver hø. Fordi at de slår alle stråene, dem slår de sådan ikke meget i stykker, men de slår dem, det hedder en krimper. Og den gør faktisk sådan, så strået det bliver slået lidt i stykker, og så tørrer det nemmere, når man skal lave hø. Så jeg var ude i går aftes, fordi de lå mega godt være her i eftermiddag, og så tænker jeg jo, at jeg kunne få tørret det her hø til at kunne få lavet noget kløver. Hø. Men det var jo de der folk, jeg kom fra. De har jo været, og det var jo ikke, det vidste jeg jo ikke, at det var sådan et stort shownummer det her, at når der skulle laves det her kløverhø her, at markerne de skulle kontrolleres og alt muligt inden. Så der har været kontrol på markerne her, inden at jeg gik i gang, og så fik jeg jo meget højt og tydeligt at vide, at jeg skulle på ingen måde slå det der uens og beskidt græs der ude i kanten herude. Det måtte jeg på ingen måde få slået med ind i høet, fordi det skulle være så rent som overhovedet muligt. Så jeg tænkte, tak skæbne mand. Det er jo... Det bliver en hel videnskab at lave det her lige pludselig, og meget mere omstændigt, end jeg egentlig havde regnet med. Den der, den fik vi også lige sat ned. Det er sådan et forager-mode, der er på her. Så kan man hæve den der, og så når man kører, så hæver den bæreste lidt senere. Det er totalt smart. Sådan der. Og det her, det skal vi jo bare have skårlagt alt sammen, fordi at det skal vendes til hø, og ja, det er altså lige tidligt nok. Jeg ville godt have haft, at det var blevet lidt større, inden at jeg skulle til at lave hø. Men nu kan jeg jo godt se på det hele, at mængden af hø, den begynder at begrænse, hvis jeg skal fodre på de der 200 køer. Som ikke er mine, og jeg ikke kan få fat i ham. Bunden der. Nå, men det der kløverhø der, det skulle jo så... godkendes markerne først, og jeg måtte jo selvfølgelig ikke slå de der kanter med ind, og der har jo simpelthen været den helt store opbud af kontrollanter, og jeg ved simpelthen ikke, hvad der har været her for at få det der igennem. Det er jo næsten værre end at forsyne en frøgræsmark i Danmark.
Det er jeg så langt om længe gået igennem, og jeg blev godkendt. Jeg skal lige over have den der over med. Lige lidt bagland til jer. Jeg er ikke sikker, hvor blev den af den der. Jeg havde da en heldig dag herovre, den kunne jeg lige så godt få med. Den har jeg måske fået taget nu. Det har jeg nok. Sådan der. Det er jo så langt om længe gået igennem. Og det er jo også mega fedt. Men så det næste der er i det, det er, at jeg kunne ikke komme med det hele en gang. Så nu skal det laves af, jeg ved ikke, hvor mange gange det er. Så det kommer jo simpelthen til at tage flere måneder at få lavet det der. Så sagde jeg, hvad så med vind og vejr, og for at få det tørret til det der kløverhø. Ja, men det kunne de jo ikke rigtig tage sig noget af, fordi at de havde bare bestilt det her kløverhø, og det skulle jeg jo selvfølgelig levere, som efter deres anvisning. Det var egentlig ikke rigtig det, jeg gik ind i til at starte med. Jeg blev bare spurgt af, om jeg kunne lave det. Det skulle ikke være sådan en større videnskab lige pludselig at skulle til at lave kløverhø her. Nej, men det havde han måske så ikke lige fået fortalt mig ham. Dyrehandleren dernede, eller... Ja, det er vel ikke engang en dyrehandler. Det er vel sådan en foderstof forretning. Så hænger jeg jo så med to marker med noget kløver på, som jeg skal have gjort klar efter deres godt befindende. Så nu må vi se ad, om det lykkes, eller om det hele det ender i en stor konkurs med det her kløver, hø, eller hvad man kalder det. Men indtil videre, så skal vi i hvert fald lige have slået det her. Det er jo fast, det kører godt, det sæt her, mand. 25 km i timen, det er bare derudad. Den kan altså tage for sig af retterne. Nu traktoren, den er jo selvfølgelig også stor nok til at trække det her. Sådan der, og sådan der. Så er der altså ikke meget tilbage her. Jeg har altså ikke brugt GPS'en til det her. Jeg kunne godt have sat GPS'en til, men jeg synes ikke rigtigt, det var nødvendigt. Sådan der. Lige jo der, og den kom der. Sådan der. Den er oppe i luften. Så nu gælder det bare om at lige få skovlagt det her, og solen den er begyndt at skinne, og det skal blive totalt godt vejr her i eftermiddag, og det skal delen må godt nok udnyttes da. Og lige swinge rundt, og hvad er der lige et par træk tilbage der. Sådan, jamen. Det er mega godt. Nå, jeg tænker lige, at jeg får slået de sidste par træk her, og så får jeg lige fundet høvenderen fra, og kommer i gang med at få vendt noget hø. Så tror jeg, at vi ses, når jeg har fået vendt noget hø. Sådan der. Så hej så længe. Sådan. Der. Nu skal jeg ellers love for, at vi får spredt det her græs her, så vi kan få det tørret noget mere ud her til at kan blive klar til at få presset noget hø. Nå, men det der kløverprojekt der, det vil jo ingen ende tage i forhold til kontrol. Jeg troede ellers, at jeg var i et land, hvor at kontrol, det var... Det var en by over på den anden side af grænsen. Men det er det så åbenbart ikke. De har jo så været her nu og tage prøver af det, jeg har skovlagt. Og det, som jeg har vendt derovre til, til hø. Eller kløver hø. Og det skal så godkendes nu, fordi at nu skal de jo så til at måle foderværdi i det. De har også været over på den anden mark herovre bag køerne, eller kostallene derovre. Der har de også været over at tage prøver, og så ser de, hvad skal der ske med alt det prøveværk her? Jamen, hvis ikke det overholdt deres foderværdier, så, eller deres grænser inden for foderværdier, så blev det kasseret. Så sagde man,
Hvad har I så tænkt jer i forhold til mig? Ja, det måtte jeg også selv finde ud af. Det var ikke deres problem. Så det vil så sige, at jeg sådan set blev lukket sådan lidt i en fælde med det her nu. Og har sået nogle marker til og med noget, som I måske ikke vil bruge alligevel. Ja, det kunne man da egentlig godt sige, sagde de. Det var så grinede de, så tog de nogle prøver, og så kørte de så videre. Så nu må vi jo så se ad, om det her det ender i total konkurs eller fiasko. Fordi at, hvis der er én ting, jeg ved, der er helt sikkert, det er, at mine køer, de kan ikke spise kløver. Det kan de godt, men ikke i ret store mængder. Og i hvert fald slet ikke de mængder, jeg har kløver her nu. Og jeg har slet ikke græs nok til at kan få det blandet op til noget, jeg kan bruge. Så det var noget af en sniløber, de har lavet på driftslederen der. Men nu må vi se ad, om ikke at driftslederen han klarer skærene alligevel. Det plejer han jo. Nå, men det her apparat her, det synes jeg, at der er ikke nogen grund til at spænde alt det her af, fordi det skal bruges igen. Forhåbentlig. Og skal det ikke bruges igen, så skårlæggeren, den skal i hvert fald, fordi så skal det hugges ned, det der. Og så må vi se ad, om jeg kan være så heldig, så lige sænk den der, så ikke den står op i luften. Og kan være så heldig, om jeg kan få det brugt til noget kløverensilage, som jeg så kan sælge til biogasanlæggene hernede. Det knurrer lidt i maven lige nu, det må jeg nok indrømme, fordi at, hvis det her det går galt, så er jeg jo noget på den. Nå, vi må hellere se at komme lidt videre i dagens program. Og som I nok så, så har jeg jo ikke for det første fået tømt møgsprederen. Ups. Så har jeg jo ikke tømt eller vendt hele foræret, fordi at jeg skal lige ud med ensilagegreven, og selvom ikke jeg kan få skravet noget af alt det der sammen derude til køerne, fordi at jeg åbner den dør der, sådan der. Nu har jeg jo lige slået græs derude, så må ikke de også godt kunne tænke sig en frisk portion græs, nu når jeg har sat gang i det der. Nå, jeg tager den her med ned, fordi jeg tror lige, jeg har noget, jeg skal bruge den til hernede lidt senere. Sådan der. Jeg skal i hvert fald lige ned og have byttet til ensilagegraven. Ja, så driftslederen, han er altså en lille smule presset i scenet lige nu, fordi at hvis nu, at der så bliver ballade over, at jeg har dobbeltdyrket på markerne. Jeg tror måske, jeg kan komme udenom det ved, at det er kløver, der er dyrket, fordi det kan jo være et udlæg, men det er det jo ikke rigtigt, og alle beviserne, de er jo desværre ikke fjernet på, at det kan være dobbeltsåning her. Så ja, det er en lille bit smule spændende. Men må ikke, at vi får klaret skærene også. Sådan der, så skal vi lige have fanget den her. Og sådan der, fik vi fat i der. Og nu skal jeg hæve den. Og så skal vi lige have trykket på den der, sådan der. Så fik vi lige vippet dem lige ud. Skal vi prøve at se, om vi kan skrave det op herfra. Det kunne altså være meget fedt, at vi lige kunne få nappet alt det her græs op herude til de her lækre køer. Det kan vi bare godt, men det er jo mega godt det her. Ja, styr på det her, så ikke vi får hø med ind i. Vi skal ikke have hø med ind i. Sådan der. Ja, det er jo ikke så forfærdeligt meget, der er her, men må ikke, at det lige kan give til en
god mundfuld inden til køerne. Sådan der. Og vi skal lige herned og have skravet op her. Sådan der. Og det er jeg langs med. Man. Hold fast, mand. Hvad skal man med en opsamlervogn, når man har den her super ensilagegrab her? Sådan der. Og måske lige den her deromkring. Sådan der. Perfekt, mand. Så kan vi lige få vendt rundt her og få skravet. Det er jo ikke fordi, der er jo ikke så super meget her. Jeg kan også lige se, vi skal lige, jeg kan godt skrave lidt mere sammen her i nogle shatter her. Sådan der. Fordi det der med op, perfekt. Så skulle der meget gerne være ryddet op der. Og sådan der. Så er det bare at have ledet her igen. Så kan vi lige få skravet med ud til der. Sådan der. Og det er det der med også. Vi kan få smidt det her midt i det hele. Sådan der. Så er det bare lige at få skravet det her sammen. Eller i hvert fald det meste af det, så må jeg lige køre ned og rydde op senere. Nu jeg skulle bare lige have lidt ind til de køer der derinde, fordi de er altså nu, de bliver nu så glade, når man kommer med græs ude fra marken til. Sådan der. Perfekt. Hvordan kom det til at se ud? Det kom til at ligne noget, som katten den har revet rundt i. Nå. Jamen, jeg er ud at få ryddet op senere. Det skal vi ikke bruge tid på lige nu i hvert fald. Sådan der. Så skal jeg lige... jeg skal lige ind og have kigget på appen en gang. Og have set, hvor meget der er været inde hos køerne. Så jeg er tilbage om et øjeblik. Sådan der. Det var nemlig inde hos de her... kører her. Nu skal vi se ad, om den brænder hele dagen, når jeg læser det her af herinde, eller om det bare vil fordele sig, som det plejer. Det vil jeg simpelthen gerne. Det var da bare lækkert. Sådan der. Så har de lige fået lidt frisk græs til at lave noget lækker mælk, fordi at vi skal have tjent nogle penge. Vi skal simpelthen have tjent nogle penge her. Sådan der. Vi får lige... foldet den der sammen, og nu skal de tjekke, der står min maskine inde, der er ikke forsvundet mere siden sidst. Nå, men apropos forsikringer, det der, så er de jo selvfølgelig også underrettet om, at min fodervogn, den er bortkommet på en eller anden vis, så den er for lige spændt den der af. Men de var ikke sådan helt super begejstrede for det, fordi at de sagde, jamen din port, de er jo åbne. Så sagde ja, det er de jo altså i dagtimerne, når vi er her. Og ydermere, så var vi to mand den dag, så lidt svært ved at se, at der skulle være noget galt i det, når der er aktivitet på gården. Så det har vi lige snakket lidt frem og tilbage om, forsikringen og jeg, men jeg ved ikke rigtigt, om vi kom helt til enighed om det. De mener jo, at jeg skal have noget videoovervågning, og jeg mener, at jeg ikke skal have noget videoovervågning, fordi det er jo noget af en bekostelig affære lige pludselig, at jeg skal til at have videoovervågning her. Men det bliver jo nok en kamp lige pludselig med dem, men det må vi jo se på. Sådan der, fordi stoppet kalorier her, så kan den lige stå her og vente et øjeblik. Den kan godt stå der med døren åben, og vi kan også lige hoppe op over her. Vi skal altså lige se, hvordan det ser ud her. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor meget der er, men der burde være en hel del. Der er masser her. Og lige nu skal jeg rydde op dernede også på et tidspunkt, og der er der noget, der lige skal ryddes op i. Men hver ting til sin tid. Nå, men det er jo ret effektivt, det der kremperhaløje der på slåmaskinen. Fordi det tørre del må godt nok hurtigt i det vejr her, og det er jo bare lækkert. Jeg skal lige over og have fat i lastbilen derovre, så jeg tænker, at jeg får smidt traileren af og får sat den store tiptrailer på, og så får jeg læse lidt i den, og... så vender jeg tilbage
inden så længe igen, så vi ses. Nå, for pokker da. Nu har jeg lige fået læsset næsten et helt læs ensilage. Jeg mangler lige på skovlfugle. Jeg skulle lige ud og se herude. Det var bare fordi, jeg tænkte på, at det var måske nemmere at læse næste gang for den anden side af. Så jeg skal lige have ryddet op her på et tidspunkt. Nå, men årsagen til, at jeg bliver nødt til at skal køre et læs ensilage, det er jo, at kontoen, den er altså no slå i det. Og jeg bliver nødt til at skal have nogle penge på kontoen. Fordi at det duer ikke, at den er halvtom. Og det næste er jo det, det er jo så, jeg glemte jo faktisk også til at starte med at fortælle, at jeg havde jo afdraget de der famøse 250.000 på gælden her, og det skal jo gøres. Og jeg ved godt, at jeg kunne nøjes med 125.000, men det er bare 125.000, det bliver altså ikke til så forfærdeligt meget med sådan en gæld på 5.370.000 og 900 og et eller andet i den duer. Det bliver altså ikke til så forfærdeligt meget i det hele store billede, og derfor så er det jo sådan, så vil jeg jo gerne prøve at se, om ikke jeg kunne gøre et rigtig godt indtryk på Gert, og Gert, ikke? Ham har jeg ikke hørt noget fra længe, og som et gammelt ordsprog, det siger intet nyt. Det er jo godt nyt, men jeg ved ikke lige, hvordan jeg har det med det ordsprog, det er, altså, fordi jeg hører jo ingenting forkert. Altså, selvfølgelig, jeg håber da på, at alt er godt, så længe jeg ikke hører noget fra ham. Sådan der, nu er lige en chat tilbage der. Sådan, jeg så må se toppen på traileren. Og det er jo også fint nok i bund og grund, at man ikke hører noget fra ham, der ejer hele bedriften hernede. Men alligevel, så kunne man måske godt lige bruge, at man fik lidt besked en gang imellem. Så nu må vi se ad. Det kan jo være, at han giver lyd fra sig lige pludselig. Den her, den skulle jo for så vidt egentlig over på gården igen. Men det skal lastbilen også. Nå, vi lader den her stå her. Den skal jeg huske at have tanke. Fordelen da, den er godt nok ved at være langt nede. Det var også ham John der, han kørte alle tingene helt ned. Så skulle jeg rende og tanke for ham. Eller, og så var det måske også omvendt. Nå, fordi stoppe den her fætter her, og så må vi heller lige få lukket lågen der ind til. Ja, den kan nok godt stå her. Nå, men årsagen til, at jeg rigtig gerne vil have lidt mange penge på kontoen, det er jo, at jeg kunne virkelig godt tænke mig en gummiged. En ny gummiged. En helt ny gummiged. Men den er delt mig godt nok dyr. Så det kan godt være, at jeg skal på brugtmarkedet igen og se, om ikke jeg kan finde noget, der er lidt nyere end den der. Men nu må vi se ad indtil videre, så kører den der gamle Svend jo fantastisk. Sådan her. Og det samme, det gør den her lækre leasede Volvo også. Den kører jo også fantastisk, og nu må vi hellere ned og få kigget til biogassen nede sydpå, og se ad, om ikke vi kan få skravet lidt skejser ind på kontoen. Jeg skal have læsset æggene også på et tidspunkt, og de skal jo ned, og det kommer jeg jo selvfølgelig i tanke om, fordi jeg lige kører forbi det der hønseri, det er. Men de skal jo læses og ned på et tidspunkt, men det bliver ikke i dag hernår, det tror jeg, fordi klokken er noget delt, må godt nok være at være mange. Prøv lige en gang at se, hvor det tørrer på det derinde. Det bliver sådan hele det. Ej, det bliver også, vi skal altså lige ud og kigge. Prøv at se, det bliver sådan hele det hvidt-agtige lysegrønt i det her kløver, når det tørrer op. Det ser jo helt vildt ud. Jeg er noget spændt på at se, hvor meget det er. Nå, ja, det ser spændende ud, det her altså.
Nå, men jeg har jo ikke hørt noget, fordi det er folk der med deres prøver og alt deres gøjl, men det er altså lidt træls, at man tror, at man skulle lave en god forretning, og så lige pludselig så kan det være, at det bare bliver en møghamrende dårlig forretning, og jeg har brugt en masse penge og energi på at lave det her. Men det kan jo være, at jeg kan være heldig og hente lidt penge på at lave noget kløverensilage ned til biogassen eller over til den store biogas. Det kommer lige an på, hvem der har behov for for varer. Jeg er blevet lidt mere sådan, vi leverer til dem, der har brug for det. Vi er ikke gift med nogen, hvad det angår. Nå, og der er den der fine sojabønnemark derinde. Jeg skal også have gang i såmaskinen, for jeg bliver nødt til at skal have sået noget vinterbyg ned til malteriet, fordi at jeg skal lave noget bygmalt. Og det skal jeg, fordi at jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal sige det her, fordi det er ikke noget, jeg har snakket med Gert om endnu. Så det er sådan lidt, men bryggeriet har jeg jo fundet ud af, har jo været lukket og ikke været benyttet i lang, lang tid. Man kan ikke komme ind derovre, fordi der er hegn for, og jeg kan ikke finde ud af, hvem der ejer det, men det kunne jo være mega sjovt, hvis man kunne få lov til at benytte bryggeriet. Eller overtage, ikke overtage, for der er ikke noget at overtage, men starte produktionen op over på bryggeriet igen. Og det, der gør det lidt nemt, det er, at det ligger jo lige ved siden af, og jeg har snakket om det flere gange, at vi har været forbi derovre. Men nu var jeg lige forbi den anden aften derovre, og der er fuldstændig lukket, man kan ikke komme ind. Og det er helt tilgroet alt sammen, så der er faktisk ikke så meget at se derovre. Men det kunne jo være, at man kunne være heldig, at der blev det. Sådan der, mand. Der er delt mig godt nok grønt, så er det bare med at holde liv i Volvoen her. Men det må jeg jo prøve at få undersøgt lidt mere på, og hvis jeg får lidt flere oplysninger om det, så kunne det jo være, at jeg skulle prøve at få snakket med Gert, om jeg måske kunne få lov til at starte noget ølproduktion op. Det kunne være ret sejt, man, hvis jeg kunne få lavet noget, der hed driftslederens bryg, eller en driftslederens stavt, eller ja, det er ikke godt at vide, men det må vi se på et eller andet tidspunkt, om jeg kan få gjort noget ved det. Men indtil videre, så ved jeg ikke meget om det. Jeg skal have undersøgt lidt mere. Og malteriet, det ligger jo derinde, så der kan jeg jo hurtigt få lavet noget, både noget bygmalt og noget hvedemalt til at brygge noget øl af, hvis jeg skulle nå så langt. Så det bliver lidt spændende, men indtil videre, så ved jeg ikke meget om det derinde endnu. Det skal jeg have undersøgt, og så skal jeg i hvert fald have god for det hos Gert, inden jeg begynder på noget som helst. Nå, vi skal lige her omkring. Og det var der. Og så skal vi ellers lige have fyret noget ensilage af her. Så vi kan få lov til at få lidt penge på kontoen igen. Det ser jo også meget godt ud nu, hvis Gert han skulle komme og tjekke op på økonomien i på bedriften her, at jeg har fået solgt nogle varer her, så det ser nogenlunde ud, og det der, det pyntede jo allerede gevaldigt på det. Det er mærkeligt, den gummighed, den står altid stille der. Det er meget, de ikke skal have fyldt noget af de der bunkersiloer. Der må altså være andre, der leverer her i området også. Nå, vi skal hjem og have spændt den her trailer af, og så skal vi kommer ikke nogen, vi kender dernede fra, og der kommer heller ikke nogen dernede fra. Jeg skal lige sige her, fordi det her, der er den her kant her, den er simpelthen så dum at komme over. Sådan der. Det må de altså få gjort noget ved hernede. Sådan der, mand.
Mega godt. Nå, det må jeg jo sige til dem hernede, hvis jeg skal levere mere, så må de se at få gjort noget ved den kant der, sådan så ikke at støtbenene på traileren, de tager på, så ikke man kan komme ind og ud. Det var jo noget forfærdeligt noget. Nå, jeg skal hjem og bytte traileren, og så skal jeg lige have fundet en anden trailer, og det er jo ikke andet et trailerbyt der, men det er jo meget heldigt, at det er så nemt med de her selvvogne på lastbilen, så jeg tænker, at vi ses, når jeg har fået byttet trailer, så hej så længe. Så fik jeg byttet trailer her, og den står og er ved at fylde op. Jeg tror faktisk, den er fuld. Den er ret hurtig til at fylde. Nå, men vi skal lige have åbnet her en til en gang. Sådan der. Vi skal lige se, hvordan det går med grisbasserne herinde. Det er nemlig ved at være slagtetid for dem her, så jeg bliver nødt til at skære fat i ham Gert og høre, hvad der skal ske med alle de her grisbasser her. Om de skal slagtes hernede, eller om hvad der skal ske, eller hvor de skal hen. Fordi de er ved at være noget velvoksne at se på. Nå ja, I ser fine ud der. Det er jo lige nødt til. Ja ja, goddag, goddag. Og den der. Den står og hygger sig der. De er altså meget stille og rolige, de her grisbasser her. Så jeg tror ikke, jeg vil ikke fylde mere halm ind her, indtil jeg ved, om jeg skal have flere grise ind her, eller hvad Gert han finder på. Han har jo mange planer på mine vegne. Men igen, jeg har ikke hørt noget længe, så det kunne da godt være, at jeg lige skulle prøve at få skrevet en mail til ham her til aften og høre ad, hvordan situationen den er i forhold til de her grisebasser her. Men det er jo en helt anden historie. Nå, jeg får lige lukket hernede igen, fordi at, vi må hellere sørge for at holde lukket herind til. Og især nu, når vi kommer tilbage og har været på biogasanlægget. Jeg skal lige prøve at se, hvordan det ser ud, den møding her, om den er ved at løbe over her. Nej, det er den faktisk ikke. Det ser faktisk meget pænt ud der. Det ser så fint ud. Vi skal lige lige have stukket hovedet ind her, nu når vi er her. Men jeg skal lige have hentet et læs gyld mere hernede. Fordi der er faktisk ret meget af de stalle her, og så er jeg fri for at køre det over i gyldbeholderen. Det ser også fint ud herinde. Gør det ikke? Jo, det gør det da, men de ligger bare og slapper af. De hygger sig totalt meget. Sådan lige her, der er fodret i truet og det hele. Så alt jo som det skal være. Nå, vi får lige smækket dørene her igen. Sådan der. Nej, det var lige her. Sådan der. Så fik vi lukket det igen. Nå, vi må hellere se at komme ned med det læs her, og så må vi hellere se at få hentet et læs mere og komme ned med. Og så ser vi ad, om ikke at pengene lige passer. For i dag. Nå, jo, vi skal lige, vi hopper ind i den her, så må vi hellere se at komme afsted. 30.000 liter gylde, det bliver mega godt det at komme af med. Så må vi se ad, om vi kan få lavet en god aftale med dem, hvis nu man skulle eje et bryggeri. Men det ved jeg ikke rigtigt, om jeg har lyst til at eje et bryggeri. Jeg kunne godt tænke mig at lave et eller andet. Man kunne tjene lidt ekstra penge på her om vinteren hernede på gården, fordi at nu nærmer vi os jo snart efteråret. Så kunne det jo være mega fedt det der. Ej, den der rapsmark derude, ikke? Den giver mig grå hår. Prøv nu at se med ukrudt, der er kommet op i den rapsmark her. Det er jo helt vildt, altså. Nå, det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er delen mig godt nok træls, der skal komme alt det ukrudt op. Nå, det må jeg lige få kigget på. Det er jo heldigt, at jeg har fået lavet de her fine plejespor her. Til at kan køre efter med sprøjten. Jeg skal også lige have fundet ud af, om det skal have mere gyld det her, eller om det ikke skal have mere gyld. Men det kræver lidt, at jeg får den der gyldespreder, jeg er på udkig efter, men må det ikke, at Stanley han snart vender tilbage med et eller andet. Det vil faktisk være meget rart. Så har driftslederen bare lige kastet Volvoen lige midt i det hele. Sikke noget.
Yep, den er fri der, og den er god der. Sådan, ja mand. Så driver vi ned til biogassen, og jeg tænker bare, at vi ses, når jeg har fået gang med at læse nummer to læs af. Så hej så længe. Så fik jeg læset nummer to læs gylle af, og Gud hjælp mig, om ikke de vil have, at jeg skulle tage et læs fermentat med hjem, og så sagde jeg, det kan jeg sagtens gøre, men det blev altså først som på nummer to turen, fordi at jeg skal lige hjem og have hævet det gyldige ud, fordi der er ved at være lidt læs på derhjemme. Det er også helt fint nok, bare jeg tog et læs med hjem, så var de glade og godt tilfreds, så det er jo altid. Nå, jamen, så går turen jo bare hjem over, fordi så skal vi altså se at få hældt det her læs fermentat i en af jordtankene, og jeg tror faktisk, at hvor står der en grimme Scania der? Jeg tror faktisk, at det bliver den ude ved sojabønmarken derude, for jeg tror, at det er derude, jeg mangler, og jeg skal bruge senere. Der kommer ikke nogen derfra, og heller ikke nogen derfra. Så det bliver vist først senere. Og det der vindmøllebyggeri derinde, ikke? Det har bare været mærkeligt hele tiden. Men jeg har faktisk fået historien om det, for der var en, der fortalte mig det hernede. Så siger han, jamen, spurgte ad, hvad sker der med det der vindmøllebyggeri der? Hvorfor er det ikke færdigt dernede? Ved det store biogasanlæg. Ha? De var gået... De var ikke gået i strejke, men de var kommet... uoverensstemmelser med arbejdsgiveren der. Fordi at han ville ikke betale nok i løn. Så de var bare blevet møghamrende sure dernede. Så de havde hejst vindmøllevingen op i kranen. Og så havde de taget nøglerne fra den der, og så havde de taget alt dieselolien og tømt den alt muligt af, så ikke den kunne starte, og de havde rigtig saboteret det hele. Så den kom til at hænge der, og der hænger den ind til, at de får noget mere i løn og får udbetalt deres penge, så det er spændende at se, om den nogensinde bliver færdig, den vindmølle der. Men hvem ved? Det kan jo være, at den lige pludselig bliver færdig. Men det var godt nok hernede, der er altså ikke ret langt fra ord og til handling, fordi de finder sig overhovedet ikke i noget som helst hernede. Vi svinger den vej her, tror jeg. Og kører vi op igennem skoven? Nej, jeg tror ikke, vi kører lige ned forbi gården og den vej rundt. Eller hvad gør vi? Skal vi køre igennem skoven her? Vi kan da godt lige prøve en gang. Nej, vi kan ikke komme ind her. Den er så skarp, den her. Det gider vi ikke. Det bliver noget værre bøvl. Vi kører ned forbi gården. Der er lidt bedre plads hernede. Der er vi også vant til at køre, så der bliver det ikke sådan noget... Måske noget, man kan komme rundt. Sådan der. Vi får lige swinget ind her. Nå, men nye projekter i støbskeen. Og... arbejde er der masser af. Driftslederen, han er ved at drukne i arbejde, efter at John, han er taget afsted. Men Monique, at den kære driftsleder, han klarer det alligevel, selvom at han ikke har nogen medhjælper her. Ellers så må han jo ud og se, om han kan finde sig en ny medhjælper, der kan deltage aktivt her og være en seriøs arbejdskraft. Sådan det er, så skal vi bare lige herned og til venstre, og hvad gør vi? Vi skal i hvert fald lige have tømt af, og så skal vi her på gården inden. Ej, klokken er også ved at være mange fordelen da. Det er jo langt over arbejdstid på driftslederen. Ej, det er det ikke nu, når han er alene. Han må hellere holde gang i... produktionerne hernede, han er sagt i gården. Sådan der. Og vi skal lige lidt længere fra. Der er noget med, man skal helt ind til den her, før man kan komme til at læse af.
Så det kan da godt være, at vi lige tager en omgang her, fordi jeg kan da ikke se noget som helst over det spejl der. Det var da også utroligt. Sådan der. Så kan vi heldigvis lige snurre rundt om vindmøllen her. Og det var jo en vindmølle, som driftslederen han troede, han ejede, men det ejer han altså ikke, fordi han har ikke nogen papir på, han ejer den vindmølle der, og den ligger jo heller ikke på hans grund, så det giver jo også meget god mening, det ikke er ham, der ejer den. Men det kunne ellers have været meget rart, at han havde haft en vindmølle, han kunne tjene lidt skejser på også. Sådan der. Der var den. Så får vi lige hældt det her over i... i tanken. Den er altså ikke så hurtigt til at tømme af den her, som de andre de er. Men det er der ikke noget at gøre noget ved. Driftslederen han er jo heldigvis også på 10 minutter. Ellers så kan han lægge sig om i køjen her. Der. Der er jo ellers der er både overkøje og underkøje. Det er altså noget her. Det er noget fint. Sådan en ny model Volvo her. Ja. Nå, så er den lige ved at være tom. Og vi rykker lige ud, så ikke vi skal ind under alle de grene der. Vi skal lige passe på ikke få lagt den stolpe dernede. Sådan der. Og så er det ellers bare hjem på gården igen, fordi nu skal driftlederen ind og have lavet noget lækker aftensmad. Driftlederen han kunne ellers godt spise nogle kartofler og hakkebøf og bløde løg. Ej, det kunne ellers være så lækker. Det er jo lige ved at have en ret for driftlederen. Sådan så tænderne de løber helt i vand. Det kunne være, at det var det driftslederen han skulle få lavet i dag. Sådan der. Og vi kører lige den her ind under halvtaget, tror jeg. Fordi så kan den godt stå der indtil i morgen. Fordi så skal driftslederen ud og knokle videre med alverdens ting og sager. Sådan der. Og fordi stoppet kan løres og komme ud af den. Sådan der. Nå, vi skal lige over have lukket den der låg herovre, hvor at, den lille John der, den holder. Fordi den er jo kommet derover at holde nu. Fordi den er redskab på. Jeg vil ikke have det der svineri ind i den her garage her. Det er kun til traktorerne, der er ren. Og får vi lige lukket her. Sådan der. Perfekt. Nå, men driftslederen, han skal ind og have lavet noget aftensmad. Og han vil godt sige tak, fordi I kiggede med i dette afsnit af driftslederen. Vi kan ikke lave det om. Vi kan kun gøre det bedre. Vi ses i næste afsnit af driftslederen. Hej hej.